Ja, nu er jeg kommet så langt, at jeg skal til at skifte olien på den her, for nu har jeg fået den gjort ren, så jeg synes, at den er rigtig fin. Og så har jeg sådan en lille trick til, hvordan at det er nemmere at skifte olie på sådan noget her, end sådan lidt normalt, det synes jeg i hvert fald. Så man er fri for at få sjasket olie ud over det hele, fordi at normalt, så vil man jo nok tage den her lille bitte skrue, som sidder hernede i bunden her, og så løsne den, og så få olien til at vælte ud den vej. Men det gør jeg så ikke, fordi at der er en måde, der er meget nemmere. Fordi at så skal man bare have en oliesuger. Men problemet er så bare lige, at sådan en har jeg ikke. Det vil sige, at jeg har ikke sådan rigtig fine fancy, men jeg har lavet min egen ganske simpel. Nemlig ud af en sodavandsflaske, hvor jeg så har boret et hul i proppen, så den her slange her, den passer sådan rimelig fint ind i her. Godt nok ville have været smart, hvis den havde været lidt længere, den her slange, men det er den jo så ikke. Og så er det så bare at sætte slangen her ned i, og så lige inden man rammer olien dernede, så lige tryk den flad, og så putte den ned. Og så gør den så næsten selv resten af arbejdet. Nu vil jeg så prøve lige at se, om det kan lade sig gøre for mig at zoome lidt ind her, så vi selv tæller på. Fordi at, det eneste, man behøver så gøre, hvis man så synes, at det skal gå lidt hurtigere, når det er sådan en rimelig tyk olie, det her, det er altså bare at sidde og klemme lidt på flasken her, sådan at man så får lidt mere tryk på her. Og grunden til, at jeg lavede den her, det er fordi, at for lang tid siden, hvor jeg rodede rigtig meget med plæneklipper, så når jeg synes, man så skulle tømme tanken for benzin, der, så var det meget nemmere at gøre det sådan her, i stedet for at man måske vender hele plæneklipperen på hovedet, eller skruer hele tanken af for at få den tømt. Og igen, når det er noget tyk olie det her, men nu hvis det er benzin, så tager det ikke ret mange sekunder lige for at tømme sådan en tank. Og nu kan jeg så også gøre det omvendt, nu når jeg skal fylde olie i den igen, så kan jeg bare fylde olie i flasken her, og så sætte slangen ned i, og så klemme den sammen, og så fylde den op igen. Så et nemt lille trick til, at man kan gøre livet lidt nemmere for sig selv, i hvert fald så bliver man fri for det der svineri, der man får, hvis man piller proppen af ned i bunden der. Nu tror jeg, det er lige før vi er ved at være der, fordi nu skal man så bare vente på, at det begynder at boble hernede i bunden af den, så skulle den jo så helst gerne være tom, hvis ellers at jeg har fået tryk nok eller fået klemt flasken nok sammen her til, at det kan være der, eller så må man lige tage den en omgang mere. Nu kan man faktisk se, at boblerne begynder at komme hernede i bunden af den, så nu er det meget tæt på, den er helt tom. Lad os lige tage den ud her, og så lige prøve at klemme den lidt mere sammen, og så sætte den ned igen, for lige at se, om jeg kan få lidt mere op. Det kunne jeg faktisk ikke. Det var lige præcis det sidste, jeg havde fået med der. Så sådan kan man gøre det meget nemt. Nu har jeg prøvet at gøre sådan et lille forsøg på, at man kan se, når jeg fylder olie i her, men indtil videre, så det eneste, man kan se, det er faktisk mit eget spejlbillede og så alt muligt andet. Nu er jeg så spændt på at se, om man kan kigge der, for nu har jeg fundet noget helt nyt og rent olie, så nu skal jeg bare have den fyldt op igen, og igen så tager det lige lidt tid her, fordi at det er sådan noget tykke, fede olie, det her. Ved jeg ikke, om man kan se. Jeg kan i hvert fald se, at det begynder at komme olie i den her. Nu har jeg den sådan til at stå sådan næsten helt plant. Og jeg vil lave sådan et forsøg lige før med at rode med en lommelygt, men det virker overhovedet ikke, som hvad jeg kunne se det. Men det nok det eneste, man kan se, det er, at der lige ligger nogle luftbobler her. Så nu er jeg sådan lige under maksstregen der. Så nu vil jeg ikke fylde mere i den nu, eftersom den står sådan helt lige både på det her, den her led og så den anden led, så burde det her at være fint, det der. Så, nu skal jeg bare til at samle resten af dyret der, og nu når jeg så går i gang med det, så
vil jeg ikke sige noget for at spare lidt tid, og så går filmen her igen op på, eller så går filmen op på hurtig hastighed. På, at jeg kunne nå at få den samlet færdig i det her afsnit, men desværre så er jeg alene hjemme lige nu, og jeg skal lige have lidt hjælp til, når jeg skal skrue trykrelæet på, som sidder her, fordi der er to kabler og en slange der på, og så for ikke at rise alt maling og så stå og fjolle med det, så skal jeg lige have hjælp til det. Men desværre så er jeg helt alene hjemme nu, det bliver først i det næste afsnit, hvor jeg så samler det helt færdigt, og noget af det sidste, det kommer så til at foregå helt nede på gulvet, fordi at den er rimelig tung at stå med, og hvis jeg først skal løfte den ned fra bordet her, når jeg er helt færdig med den, så er jeg bange for, at jeg laver ridser og skrammer på den, fordi at, nu er det ved at begynde at se rigtig smart ud, det her. Men sidste afsnit kommer ind så længe.